Hej og velkommen til Røgvenderrapporten. Vi sidder klar med endnu en grejtest til jer derude. Vi skal teste soveposer. Ja. Og vi har taget lidt forskellige med. Det er sovepose fra Christians Loft. Vi har taget en sovepose dragt med. Så har vi taget et båltæppe med, hvis man kommer afsted uden. Hvis man virkelig er primitiv eller ikke har nogen sovepose, så er den sorte affaldssæk. Ellers så har vi den dyre sovepose, som er den luksuriøse vare. Skal vi bare komme ud og prøve den? Det synes jeg, vi skal. Så lad os komme afsted. Så skal vi teste soveposer og hvad vi ellers har skrabt sammen. Kan vi lige filme en thumbnail, Magnus? Hva? 3, 2, 1. Kan vi ikke starte fra den primitive ende? Jo, jeg smider altså lige skoen. Jamen, jeg har taget en hel rulle soveposer med i dag. Jamen, det er lækkert. For din skyld, Alberte. Så er der til hele kredsen. Tak. Hop du bare i den. Der er ikke nogen snøre i eller noget som helst. Nej, det er nemt. Er du klar til den her sovepose? Ja. Hvordan ligger man? Jamen, det er egentlig ikke ubehageligt. Nej. Jeg tror, det bliver koldt i længden. Men vi har et kriterie, der hedder, at man kan gå i den i soveposen, når vi tester. Så. Man kan godt gå i den. Det er godt nok koldt på fødderne. Men jeg vil gerne i næste sovepose, tror jeg. Så sætter jeg lige min microport på igen. Skal vi fortsætte med de primitive takter? Den er heller ikke særlig stor, den bålkap der. Nej, den er flot på den her side. Ja. Det er også uden tilsnøringer. Ja, det er meget koldt, faktisk. det er faktisk nærmest mere koldt end sækkene. Ja. Den holder nok ikke så meget på varmen. Nej, det tror jeg, sækkene gør lidt mere. Altså, det er virkelig, virkelig koldt. Du ryster. Ja, det er sindssygt koldt. Den varmer ikke på fødderne overhovedet. Nej, det er en dårlig løsning. Til gengæld så kan jeg sagtens gå i den. Altså, det er smart. Altså, der er ikke noget der. Nej, den holder ikke på noget varme overhovedet. Så det er meget åndbar. Kører vi den billige fra kredsen? Det gør vi. Den man lige fandt gamle. I panikkens kamp og hede, mens man når en af puslingerne har tisset i soveposen. Oj, den ser mærkelig ud. Den er sjov. Er den åben på midten? Hvad? Nej, det ved jeg ikke. Jeg har aldrig set nogen komme i en sovepose sådan der. Jeg tænkte, jeg skulle prøve noget lidt. Den er ulækkert stof, der er på indersiden af den. Nej, det er jeg ikke sikker på. Det tror jeg bliver klar for mig til at vide af det. Nå, men jeg skal prøve at se, om jeg kan gå i den. Ja, det er jo et kriterie for soveposer. Altså, den er jo lidt mærkelig, fordi den er firkantet dernede, så jeg ved ikke. Man kan snilt gå i den, og den har lynlås forneden. Det er ikke alle soveposer, der har det. Men du jogger lidt i den, som den første sovepose, du tester. Ja, det er fordi, den har et lidt langt slæb. Hvis man skal bakke i den, så falder man. Prøv lige at sige bakke igen. Hvis man skal bakke. Det er sådan noget på skrevet. Nej, jo. Man bakker sgu da. Næste sovepose. Jeg fryser om tæerne nu. Du får lov til at hoppe i dragten. Ja. Den har glædet mig til. Den tager lækker ud. Den er spændende. Det er nok det bedste stof, du har prøvet indtil videre. Ej, den er nice. Okay, du skal lige lyne op til armen. Nej. Jeg blev lidt statisk af den, tror jeg. Okay, nu ligger jeg mig ned. Spænder du så mine fødder ind? Det gør jeg. Det her er smart. Er den varm? Ja, altså den er faktisk okay, men altså mine arme har det jo ikke så varmt, men dem kan jeg jo tage. Der er lommer, ja. Det er bare sådan nogle små lommer. Det er smart. Og der er hætte på, også som den første sovepose, vi tester. Ja, man kan spænde hætten ind. Og masser af stropper og lynlås. Det ser meget behageligt ud. Nå, vi skal teste, om du kan gå i den, Alberte. Ja. Jeg åbner for fødderne her igen. Altså, den er lidt lang til mig. Skal man lige gå som tur? Det ser meget street ud. Okay, den er altså ikke super god løbe, når man er for lav, faktisk. Det kan være, den taber lidt point på det. Var det bedre at gå i kredsens loft? Nej. Jamen, skal vi ikke bare hoppe videre? Jeg er allerede på vej ud. Så er vi nået til den sidste, som er kvalitetssoveposen. Det her det er en dunsovepose. Det er en meget god idé, når man trækker sin dunsovepose ud af hylster, lige at puffe den lidt. Lige få dunen banket lidt rundt. Det er smart. Det er ret dejligt lige nu. Jeg synes faktisk, jeg står rigtig godt her. Det ser også ret behageligt ud. Jamen, den er ret god. Det ligger mig. Ligger du godt? Ja, den er rigtig god. Den er meget tynd. Ja. Så man tænker, at der ikke er så meget varme i den. Ja. Men den varmer rigtig godt. Det er perfekt. Det er jo det duen, der kan.
Ja, det fungerer jo egentlig meget godt. Den falder man ikke lige så meget i, fordi det er i siden. Er du glad og tilfreds? Ja. Så er der jo ikke så meget tilbage, andet at gøre end at hoppe tilbage til bordet. Så skal vi have givet dem en dom. Ja, men det tænker jeg, vi gør så. Åh nej. Ah! Så vil vi teste soveposerne. Vi starter med den sorte sæk. Den var super ringe. Det, ja. Det er jo en affaldspose. Og det er det jo. En sovepose. Kan man overhovedet give den en propel på nej, det? Nej, det synes jeg ikke. Den får 0. Den 0 er propeller let at pakke sammen, og der er mange af dem. Det er rigtigt. Men man skal ikke bruge den til sovepose. Nej. Så er der bålkappen, hundetæppet. Der har vi så lige et problem, fordi vi har ikke lige givet posen 0, og den er noget værre. Så må vi jo give minuspropeller. Altså, den holdt overhovedet ikke noget varme. Den anden nej, der, den her... kunne i det mindste holde lidt varme. Den her... Og den her dårligere. Den her, den holdt intet varme overhovedet. Hvis man ligger ude med den her på i 10 grader, altså man fryser ihjel. Ja, det dur ikke. Men er det minus 1 eller 2 propeller? Jeg tror, det er minus 1. Minus 1 propeller. Den var, gjorde virkelig ikke sit job særlig godt. Så er der den Kredsens... fra Kredsens Loft, når man har glemt sin egen, eller der er en, der har tisset i soveposen. Ja, den var fin nok at ligge i. Der var noget mærkeligt stof indvendigt. Det er bomuld inde i, og det er altså ikke, det er ikke specielt lækkert at ligge i. Nej. Propeller? Den er ikke særlig god, men den fungerede jo til at gå i, og man kan godt sove med den. Og det er en sovepose. En? Ja, en propel. Det tror jeg vil være fair. Så har vi sovepose dragten. Den synes jeg faktisk fungerede overraskende godt. Ja. Altså, den holdt ret godt på varmen. Ja. Den var god. Man kunne gå i den. Ja. Og det er jo faktisk meget smart, det der med, at man kan have armene ud, fordi så kan man holde sin sovepose oppe. Den er dog lidt lang, men det er smart med lommerne. Det er det. Og jeg synes godt, at den kan få 2,5. 2,5 propel. 2,5. Den her sovepose, den koster 500-600 kroner. Og om det er pengene værd, det ved jeg egentlig ikke. Altså, den er meget sjov at prøve, og ja. Det kan da godt være, at det ville være det fedt at have sådan en i kredsen, som man kunne prøve den og sådan noget. Ja. Men at købe den selv og tro, at man kan bruge den som sovepose hele året rundt, når man skal på lejre. Nej. Den holder ikke. Så kommer vi til den her. Luksussoveposen. Ja. Den er smart at pakke ned. Den fylder ikke særlig meget. Den fylder næsten ingenting. Kvaliteten er lækker. Ja. Den er dejlig at sove med. Dog så føler man ikke, at man sover med så meget, fordi den er så tynd. Men den holder godt på varmen. Og den var egentlig meget lækker. Jeg vil sige, ja. Den koster derefter. Den koster omkring 1700 kroner. Det er mange penge for en sovepose. Man kan jo få andet sovepose til billigere penge. Vi skal lige rate den. Gud ja. Jeg har ikke ligget i den. Hvad synes du? Altså, jeg synes, den skal have 5. 5 propeller? Så den er klar vinder. Den er dobbelt så meget som den næstbedste. Så det kan godt svare sig at kaste nogle penge ind over det sovepose. Ja, men det var egentlig også bare alt, vi havde. Det tror jeg. Så vi ses i vores næste video, forhåbentlig. Og hvis I ikke allerede subscriber, kan I lige trykke på den røde knap dernede. Du. Tryk på klokken ved siden af, så får I en besked, når vi poster en ny video. Det var bare det. Det tror jeg. Vi ses!